Hej. Ved du godt, at i hver eneste tanke, du tænker, og hver eneste ord, du siger, deri der ligger der en energi. Og den energi, den påvirker. Det, du sikkert hørt før, tanker skaber, ord skaber. Men man kunne jo tage det lige et skridt videre, og jeg vil vise dig, hvad jeg har gjort her i dag. Og måske kan det inspirere dig til lidt det samme. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget nogle glaskrukker, og så har jeg fyldt mine almindelige hverdagsting i dem, og på dem har jeg så skrevet nogle ord. Så du kan for eksempel se, der er noget indre fred og vitalitet. Jeg ved ikke lige, hvor tydeligt det bliver her på videoen. Styrke, glæde, og her på næste hylde, der har jeg lidt motivation, succes, inspiration, healing, kærlighed, der er noget venskab, der er noget magi. Og her på næste hylde, der er der blandt andet noget energi, harmoni, rigdom, sundhed, kreativitet, og jeg så er der ikke lige flere her. Og hvorfor er det så lige, at jeg har gjort det? Jo, det har jeg, fordi jeg på den måde er med til at påvirke min krop. Så forestil dig, at når jeg nu om morgenen vil lave en müsli eller en smoothie eller et eller andet, så tager jeg jo nogle af de her ingredienser i, og det vil sige, at jeg står måske og tænker, okay, jeg skal have et skud healing, jeg skal have lidt energi, jeg skal have noget glæde, jeg skal have noget, det kunne være, der kunne stå hvad som helst. Men jeg lægger jo noget bevidsthed i mine madvarer på den måde. Og når jeg så spiser dem, jamen så fylder jeg jo min krop i det, fordi jeg har jo stadig bevidstheden på, hvad det er, jeg har fyldt i. Og det er bare sådan en rigtig god måde at gøre noget positivt. Så måske kan den her video inspirere dig til at gøre det samme. Og jeg vil da helt klart opfordre dig til at skrive nogle ord på, som virkelig betyder noget for dig. Og noget, som du måske gerne vil have mere af og beriges af her i din hverdag. Så ordene kunne jo også godt være selvtillid. Det kunne være et nyt arbejde. Det kunne jo være mere kærlighed. Det kunne være så mange ting. Så held og lykke med det, og tak for nu. Hej hej!